Velkommen ombord, kaptajn. Tak. Kaptajn, cockpittet er den her vej. Nå. Goddag, Torben. Hej, Kim. Fedt. Nå, det bliver rigtig spændende det her, hva'? Ja, altså, det er min allerførste gang i et fly. Seriøst? Nå, du er lige blevet færdig med flyuddannelsen, eller hvad? Hvad for en flyuddannelse? Er du ikke uddannet pilot? Nej, altså, det er dig, der er kaptajnen. Det er dig, der skal flyve. Hvad? Nej, jeg kan sgu da ikke flyve. Hvorfor er du så pilot? Det er jeg sgu da heller ikke. Jeg så bare, at Chiba søgte medarbejdere, og man ikke behøvede uddannelse og sådan nogle ting, men jeg regnede sgu da ikke med at blive pilot. Kan du ikke flyve så? Bare i dag? Altså, jeg kan ikke flyve. Jeg har ikke engang prøvet at være flypassager før. Hvad skal du så lave? Det ved jeg ikke. Jeg er co-pilot, tror jeg. Hvad er det? Jeg kigger på. Nej, jeg skal nu. Det kan jeg ikke, det her. Fuck nej. Altså, kaptajn, hvad laver de? Jeg tør ikke alligevel. Jeg skal. Jamen, døren er lukket. Vi er klar til afgang. Jeg skal ikke med. Jeg skal. Passagererne er bordet. Vi skal afsted nu. Ja. Nå, men døren er jo fint lukket. Godt klaret, frøken. Vi er klar. Mine damer og herrer, velkommen ombord på Chief Air. Okay, vi er fucked. Altså, vi skal let nu. Kan du seriøst ikke flyve? Nej, altså, jeg har også mega flyskræk. Men altså, fint, jeg skal nok flyve, altså. Hvor svært kan det være? Der er ikke meget plads. Okay. Der er mange knapper, hva'? Yep. Altså, hvad skal man trykke på? Hvor starter man? Jeg ved det ikke. Altså, sidder nøglerne i? Nej, men jeg tror, den er tændt. Flight 743, I er klar til afgang på bane LN76. Ja, tak. Roger. Skifter. Over. Flight 743, vil I gentage det igen, tak? Nej. Og lad mig lige være. Jeg har ikke prøvet at flyve før, for helvede. Altså, der er ikke nogen speeder. Okay, jeg har fundet manualen. Det er et ret gammelt fly, faktisk. Hvad med den her? Heller ikke den. Okay, man skal starte flyet med håndtaget i midten af os. I midten? Den der? Ja. Hey, der sker noget. Hey, vi skal lige styre. Det er sgu da meget sjovt, det her. Det var sgu da ikke så svært at være pilot. Ikke så hurtigt, det kan jeg ikke lide. Ja. Hvor er det fedt, det her. Wow. Skal det gå så meget opad? Ja, vi skal op i ordentlig højde. Jeg tror, vi er højt nok oppe. Kan du ikke rette flyet ud nu? Lidt højere. Kan du se, hvor højt vi er? Altså, jeg tror, vi er 50 km over jordens overflade. Er det ikke rigeligt? Lidt endnu, tror jeg. Okay, jeg tror, det er fint nu. Okay, du styrer nu. Nej, altså, jeg kan ikke. Jo, det er din tur nu. Okay. Ja. Ja. High five, mand. Sådan der. Bedste piloter ever. Tror du, de kunne mærke det?
Er du okay? Shit. Undskyld for det, folkens. Der var lidt turbulens, men... Alt er under kontrol nu. Hvor skal vi egentlig hen? Det ved jeg ikke. Jeg kan lige gå ud og spørge. Jeg gør det. Altså, de fleste påstår, at vi skal til Paris. Der er også en enkelt en, der påstår, at vi skal til Mordor. Ej, jeg gider ikke til Paris. Kan vi ikke tage et andet sted hen? Jamen, ikke. Altså, folk har betalt for at komme til Paris. Jeg gider ikke til Paris. Det bliver ikke med mit fly i hvert fald. Jo, kom nu. Kim, prøv nu at høre. Vi har vores eget fly. Vi kan tage hen, hvor vi har lyst. Altså, hvor kunne du godt tænke dig at tage hen? Jeg har faktisk altid gerne vil til Hawaii. Fint, så tager vi til Hawaii. Det er derovre, tror jeg. Flight 743, I afviger fra jeres rute til Paris. Hvad sker der? Ja, tak, Roger. Det ved vi godt. Vi tager til Hawaii i stedet for. Skifter Charlie over. Flight 743, vend om til jeres planlagte flyrute med det samme. Hvorfor er du altid så sur? Hvad? Lad mig nu være. Hvor er du en øl fra? Og der ligger en ramme nede i kufferten. Du kan bare tage en. Hvad sker der, hvis man drejer rettet til siden? Ikke noget, tror jeg. Skal vi prøve? Ja. Er du galt, det kilder maven? Jeg stopper nu. Puha, det var bedre. Det var ret sjovt. Ja, det var ret vildt. Jeg føler, at jeg hænger på hovedet lige nu. Jeg tror faktisk, vi vender på hovedet. Jeg fikser det lige. Sådan der. Undskyld for det, folkens. Der var lidt turbulens. Igen, men det er helt under kontrol igen. Er det okay, hvis jeg lige tager en lille lur? Jeg bakker det. Jeg er helt frisk. Jamen kaptajn, hvad laver I? Ja, må jeg komme nu? Hvor er vi? Shit, vi har sovet i 4 timer. Ja, vi har styr på det, frygten. De kan bare forlade cockpittet igen. Husk, husk. Så hvor er vi? Jeg ved det ikke. Jeg ruller lige ned og kigger. Wow! Det blæser virkelig meget! Kan du se noget? Nej, vi er for langt oppe. Flyv længere ned, Kim. Okay. Jeg begynder at kunne se noget. Er jeg langt nok ned nu? Nej, ikke nu. Okay, rap ned om nu. Okay. Hvor er vi så? Der er et skilt der. Jeg kan ikke nå at læse det. Ej, pas lige på træerne, Torben. Hvad sker der? Det var tæt på.
Altså, jeg tror, jeg har været her før. Det er Nordsjælland. Nej, er vi ikke kommet længere? Vi skulle desværre flå lidt i ring, Torben. Så er der langt til Hawaii nu. Hvad betyder den der alarm? Tror du, jeg er pilot, eller hvad? Kig i manualen. Okay. Altså, det betyder, at vi snart skal tanke. Ja, men så stopper jeg ved den næste tankstation. Der kommer snart en Circle K, så hvis du sænker farten lidt. Ja. Hvor er bremsen henne? Er der ikke nogen? Nej, kig lige i manualen. Men hvad gør den store røde knap der? Det ved jeg ikke. Skal jeg prøve at trykke? Ja. Nå, så fandt vi ud af, hvad knappen gjorde. Ja, men nu kom vi ikke til Hawaii. Nej, men jeg synes, at flyveturen gik ret godt, når nu det var første gang. Ja, meget. Men hvad nu med flyet? Der er jo autopilot i, så bare rolig. Nej, ikke den model, vi fløj med. Har vi flere øl? Ja, jeg har 2 her. Nå, fedt. Skål, Torben. Skål, Kim. Det var et flot brag, var. Ja, meget. Tusind tak, fordi I så med i den her sketch, Piloterne, afsnit 1. Hvis I kunne lide videoen, så husk gerne at give den et like. Vi har forresten også fået lavet merch med vores fine Cheap Air logo, og der er et link til det nede i beskrivelsen, hvis I kunne tænke jer at tjekke det ud. Og vi har filmet den her sketch på Teknisk Museum i Helsingør, så hvis I kunne tænke jer at se det her passagerfly, et gammelt SAS-fly, så tag op og tjek det ud. Tusind tak, fordi I så med. Hej!